Og desværre så har jeg lige sagt, at der ikke var så meget gang i den, hvor efter det her sker nede i FC København enden. De kaster simpelthen romerlys. Det er vanvittigt, det der. Kaster romerlys ned på Brøndby-fansene. Det er fuldstændig uacceptabel start på kampen, vi får her. Og det er jo, ja, jeg har sagt det før, det er jo det der, når man lukker hjernedøde folk ind på tribunerne. Det er det, der sker her. Det er jo vanvittigt, Per. Der er børn, der er alt muligt. Slut med pommer til ikke. Jeg har sagt det, da vi sad nede i Næstved. Jeg siger det gerne igen. Det der hører overhovedet ikke hjemme. Og der er jo egentlig kun én ting, man bør gøre her. Smide dem alle sammen ud. Og så lad os vente med at få kampen i gang her. Jesper Christiansen kan jeg se, ja, vi kan lige se det her ude og dæmpe gemytterne, forsøger at få dem til at stoppe det der, men ja. Og vi har jo altid diskussionen her, Per. Du er helt lamslået. Ja, jeg er helt rystet, ikke også? Og det er jo igen det, som vi også så i Næstved, ikke? Altså, vi ser masser af børn sidde over i det afsnit derovre, familier og så videre. Og så er der nogle psykopater, der mener, at de skal kaste rundt med romerlys. Men hvordan hulen de kan få så meget ind her, når man ved, at de bliver kropsvisiteret derovre, det er jo også et spørgsmål, som er værd at søge svar på. Jeg ved ikke, om det var en officiel melding, jeg fik i mit øre her, men mange af dem, der står med de der... Ja, de har haft gemt dem i t-shirts, for jeg ved, men til synligheden har de også nogle af dem været udstyret med elefanthuer, da de står med de der romerlys i hånden, så man ikke kan plotte dem ud efterfølgende. Men nu er der heldigvis ved at falde over tingene, og med yderligere forsinkelse, jamen så kommer vi i gang. Peter Rasmussen, kampens dommer, er i hvert fald ved at være der. Men jeg kan se, at der bliver tændt flere romerlys inden under det der kæmpe banner. Det er jo så en del af strategien, desværre. Jeg har lige rost fansene for at gøre det feste med banneret, men lad os koncentrere os om fodbold. Larsen